Kom så, de vilde! Sådan! Jeg hedder Thomas. Jeg er kæmpe AGF-fan. Jeg har 360 trøjer i min samling, og de har en værdi for 300.000. Jeg samler på AGF, tror jeg, fordi jeg nok ikke er helt normal. Det er der ikke nogen AGF-fans, der er. Har du ikke vasket dem? Nej, jeg vasker dem ikke. Den var flere, vi havde, som den hang bare i lang tid. Jeg kunne simpelthen ikke få lugten ud af den, og det kan jeg jo stadig. Er det Bachmann? Jeg skal prøve, at jeg kan finde den. Den var satme hæftig. Altså, min trøjesamling startede ved, at jeg købte to trøjer for sjov på en auktion. Ud af de 350 trøjer, der er jo en historie bag dem alle sammen. Åh, den her, den er faktisk sjov. Den her, hvis jeg kan nå. Åh, det er jo en af dem, jeg selv har stået i. Jamen, min AGF-trøjer, det er ikke antallet, der betyder noget. Det er faktisk historien bag trøjerne. Alle mine trøjer har et tag i nakken, hvor den fortæller dato, resultat af kampen. Og om der er nogle specielle episoder fra den. Det kan være en indskiftning, det kan være en assist til mål, det kan være et gult kort. De vinder 2-1 i hvert fald, kan jeg huske. Jeg har tænkt mig at købe AGF-trøjer, indtil jeg ikke har råd til dem her, eller bliver puttet i jorden. Det er et evigt projekt. Min næste trøje skulle jeg have haft for 14 dage siden.